Da jeg fik idéen til at lave en forestilling om gråzoneprostitution, så var det for at undersøge et, synes jeg, tabuiseret fænomen. Altså det der med, hvornår bliver en gave betaling. Er det for eksempel prostitution at tage imod drinks for en fremmed fyr i baren en hel aften, for så til sidst at gå med ham hjem? Eller er det prostitution at tage imod en iPod for at give en fyr et blowjob? Altså hvad hvis man alligevel ville have gjort det? Kan man så ikke lige så godt få noget ud af det? Så jeg tænker, at der er mange eksempler på den gråzone, som unge kan have svært ved at navigere i. Og derfor der synes jeg, at en teaterforestilling om emnet vil være en oplagt mulighed for debat. Altså, hvad er en luder, og hvornår er man en? Jeg synes, at Be Seeing You var et råt stykke om svigt. Svigt fra forældres side, og svigt fra venners side, og svigt fra voksne, der misbruger unge. Jeg synes, det var en rigtig, rigtig sjov forestilling på mange måder. Men jeg synes også, den rummede alle de elementer, som ligesom kunne trække teorien ind i forestillingen. Med dens minimalisme på scenen, dens sådan nærmest komediet arte, moderne spilleteknik. Der er lidt tegneserieagtigt over den her modernisme. Der var udfordringer for skuespillerne, og der var en fin samklang mellem inde og ude af kroppen, også fordi en mandlig skuespiller skulle skifte til forskellige figurer, og hun skulle være inde i sig selv, og hun skulle agere. Så det kunne vi godt lide. Jeg synes, at teaterstykker, der behandler noget, som kan ramme unge mennesker, altid vil være relevant. Om det er lige det her, hvor vi taler om gråzone, prostitution, det er sådan set ligegyldigt. Alt, hvad der har med unge mennesker at gøre, synes jeg er relevant, fordi man viser sider af livet, som vi ved ikke, hvem det rammer, men nogen rammer det, og det gør ikke noget, at man gør dem opmærksom, forbereder dem på, at livet er altså andet end bare skole og hjem. Der er også der er farlige ting i livet. Temaerne, som jeg synes også vores første G'er kan få rigtig meget glæde af, med hvad er det for nogle piger? Er det det, hun gør? Er det det, hun vil med prostitutionen? Ikke? Ved hun, hvad hun gør? Hvorfor går hun fra den der fare? Altså, det ligger lidt sådan latent i forestillingen. Og så det at se, at der er en protagonist, altså en hovedrolle, og så en, der spiller rundt om hende, og er alle figurerne med ingen virkemidler. Det er jo sådan noget, der lige klæder det, vi prøver at lære dem med hensyn til spilteknik. Den her gang, så skulle de have et emne, der hed anmeldelser. Så tænkte vi, så skal vi jo så have et stykke, der så passer til, at vi kan se for en gang skyld på forhånd og have læst alle 6 store avisers anmeldelser af Be Seeing You. Altså det er et ret spændende stykke at komme ind og se, fordi at det er et emne, man ikke snakker så meget om sådan til sin hverdag. Jeg synes man fik meget ud af det. Både skuespillerne synes jeg var enormt dygtige, men jeg synes også scenografien og alt det her sådan computerunivers, der var meget sådan med, at iPad og computer og internettet og sådan spillede en stor rolle, hvilket jeg synes var meget fedt, fordi det ser man meget af. Det er så meget abstrakt, men samtidig så kan man godt følge med. Altså for eksempel, jeg kan huske en scene, hvor hun chatter på nettet, hvor computeren den er så fremstillet som en karakter, altså den bliver sådan personificeret. Men altså man kan jo godt følge med i, hvad der foregår. Jeg håber, at I tager en masse unge ind og ser den her forestilling og får snakket om det bagefter.